Hej hej. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Det er min kanal. Velkommen til. I dag har jeg tænkt, at vi skal kigge på 20 serier, som jeg tænker er super fede på Netflix. Det er min liste, det er min private holdning til det her. Det kan godt være, du mener, at der er andre der er fede. Nu nævner jeg bare dem, jeg synes, der er fede, ikke også? Gardosh, og dem, som jeg så også har set. Det har jo taget noget tid, må jeg nok ærligt erkende. Men når jeg ikke er her, så kan jeg faktisk godt lide at lige op igennem en lille serie eller sådan et eller andet. Det, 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 er meget afslappende. Så jeg vil starte med at så sige, en af de serier, jeg synes, der mangler på Netflix. Faktisk to serier, jeg synes, der mangler på Netflix. Den ene, den hedder Agent of S.H.I.E.L.D., og den anden, ja. Den anden, den her jo, det er en, en, ældre serie, men den er, der er det 10 eller 11 afsnit, der er på den, og de er en time hver, sådan cirka. Og den hedder Band of Brothers, og ellers så hedder den Kammerater i krig på dansk. Men den gad jeg dele delen flyt men godt, den kom en eller anden dag. Så på plads nummer 20, der har vi simpelthen venner. Vi har alle sammen set venner. Jeg synes, det er en fed serie, jeg griner stadigvæk af den, og jeg åbenbart tog jeg engang en test. Så vi to har lavet, og der minder jeg så bare om Joey, og jeg tog testen to gange, så der, der er ikke noget at om. Agent Carter ligger nummer 19. Hun er en dame, hun er tilbage fra Captain øh, America's øh, krig, og det er hans kæreste, og det, det Ja... Marvel. Stor Marvel-fan. Stor marvel fan også. Så derfor så har jeg så også Jessica Jones deriblandt. Jeg synes ikke, Jessica Jones var en af de fedeste serier, jeg har set derpå. Der har jeg... Der må jeg nok sige Luke Cage, hvilket jeg også er på. Men han ligger et helt andet sted. Godt, så det er Jessica Jones, hun ligger nummer 18. Nummer 17, der har vi A Grimm. Den handler om en, en vareulv og en, og, en, øh, og en af dem her, der har noget andet blod, som faktisk er en grim. Og de, de kan, ja, se den. Det er en fed serie, hvis du ikke, øh, ja, jeg synes, den er fed. Og så er der Arrow, den ligger nummer 16. Det er en rig dreng, sådan husker han, jeg den i hvert fald. Det er længe siden, jeg har set den faktisk. Arrow, men ja, og han, han kan bare skyde pil og hue, og det er den fede. Det er også en serie. The Blacklist, den ligger nummer 15. Det er en mystisk serie for... Ja, nej, det, jeg synes selv, du skal gå ind og se den. Det giver meget bedre mening, og det, det, det hele det, det passer bare meget bedre sammen. Så er der den, der hedder Defenders, den ligger nummer 14, og det er simpelthen alle de her Marvel-serie-karakterer. Jeg tror, det er fire styks, der er samlet i, i en serie. Og så har vi Breaking Bad ligger nummer 13. Den er mystisk, og du skal altså holde de første tre afsnit ud, fordi så knækker filmen, og så bliver den bare fed. Den, den bliver helt ondt. Den, den, den er bare fed. Den hedder Breaking Bad, nummer 13. 12. Nummer 12, der har vi Prison Break. Nu synes jeg sådan set udelukkende, at første sæson var den fedeste. De har lavet et par afsnit. Det har de ikke. De lavede et par sæsoner mere. Og dem var jeg ikke så stor fan af, fordi jeg synes bare, at det, det, det var der det Så kørte vi en for langt ud. Men jeg synes helt klart, at første sæson af Prison Break, den var fed. Det er en serie, jeg kan anbefale. Jeg synes måske bare, at de sidste to sæsoner, de er måske sådan. Det smager behag, men jeg synes, at den skal ses. Den er en god serie. Så er der nummer 11. Det er Sleepy Hollow. Det er en rigtig, rigtig fed serie, som jeg faktisk har set to gange nu. Jeg synes, at den, er, den er, den er, genial. Den, øh, hvis man kan forholde sig til, at, at, at nogle af omstændighederne er lidt underlige, og sådan noget, så, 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 er det faktisk en rigtig fed serie. Så har vi nummer 10. På plads nummer 10, der ligger Flash. Lynet. Uh, flash. Jeg tror faktisk også en, der hedder Black Flash derinde. Men den har jeg ikke set, så den øh, kender jeg ikke lige til. Så er der en af de øh, favoritserier, hvor der er, desværre, der er, der er lidt øh, i. på er, Brian, på Der er lidt lemmesdel i, og den hedder Spartacus. Spartacus. En gladiator som faktisk er ualmindelig fed. Den er, den, den her, jeg tror, de har lavet tre sæsoner, eller to sæsoner af den. Og det er så, hovedrollen skifter de så ud i serie 2, men, men resten af birollerne er der faktisk stadigvæk. Øh, meget fed serie, også hvis man kan forholde sig til, til personlighedsskiftet der, og så stadigvæk se den som. Så, så, så er det faktisk en rigtig fed, rigtig fed serie. Spartacus, og det var nummer, det var nummer 9. Så har vi Iron Fist på plads nummer 8, og det er Iron Fist, og endnu en af de her Marvel-serier. En, en, rig mand, en rig dreng, som styrer ned med et fly med sine forældre, og så øh, går den vilde skattejagt sådan set. Vær at se. Fed serie. Den hænger sammen med Defenders. Det, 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 giver god mening. Men man skal lige se, jeg tror nok, der er en god rækkefølge at se dem på, fordi lige pludselig begynder de at dukke op i hinandens serie og sådan noget. Så der, der er en, jeg tror, der er en, men den har ikke selv luret. Der er noget med rækkefølge, det finder du ud af hen ad vejen. Plads nummer syv, der har vi Dead Devil. Og det er Hell's Kitchen. Det hele det foregår i. Øh, uh, Luke Cage. Den kære Luke Cage. Hvor intet kan... Jamen, han kan ikke... Han, man kan ikke... Fed serie. Man kan ikke skyde igennem ham. <laughs> og så finder nogen alligevel ud af noget med noget. Og det er noget værd og noget. Og så, så sidder skidt fast inde i ham. De kan ikke... Ja, det... Den skal ses. Den er faktisk... Den er også en rigtig fed serie. Plads nummer 5. Det er... Det, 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 Sons of Anarchy behøver jeg sige mere. Hvis du ikke har set den, så skal du dele en flytten, så jeg kommer i gang. Det er en rock- og bandegruppe, tingest, og de, er Ej, men, den, den er fed. Den er så fed, så det går helt ondt. Det er blæret. Og der i der, der har vi så også plads nummer 4. Der har vi noget, der hedder Black Sails Pirater. For djævnens jo her. Tilbage i gamle tid, hvor, hvor sørøver, de var øh, lige der omkring hvor, hvor, faktisk på den periode, hvor, hvor England virkelig begyndte at sætte ind over for pirateri, og virkelig vil, vil øh, kvæle det og trumfe det igennem, og så sige, no more pirateri, det er forbudt, det er slut, det er, og alle de skal bare hænges og gøres ved. Det er en rigtig fed serie. Hvad var det? Var, var, det, var, det, var det 3? 4? Nu må du ikke hænge mig op på dem, igen, men faktisk, det er faktisk 6 sæsoner. Ja. Yeah. Men den er fed. rigtig fed serie. Rigtig fed karakter. Rigtig fed komplot. Der er noget, noget, noget spændende imellem, hvor jeg sådan ikke rigtig... Det kom lidt bag på mig faktisk, at det er en af karaktererne lige pludselig. What? Nå, no. for tjævlingsdag. Kan kun anbefale Helt Helt aldeles. Black sales anbefales. Så har vi... Uha. Uh Klasse nummer 2. Nej, slutter. Plats nummer 3. The Punisher. Jepper. Den, am, hvad, hvad den mand ikke kan tage af kugler, og så stadigvæk lige trække vejret lidt mere, blive syet sammen og lappe lidt med noget lim, og så kører han videre. <laughs> han er unstoppable, som man siger på engelsk. Ja, yeah. det var The Punisher. Plads nummer 3. Plads nummer 2, der har vi en, der hedder The Witcher. Og det var The, wi the Witcher. På plads nummer 2. Og på plads nummer 1... Åh, oh, ha. Jeg synes, det er et fedt komplot. Til at starte med, der var jeg meget, meget modstander Jeg tænkte, det kan man ikke. De laver om på Batmans øh, forhistorie og sådan noget der. Men Gotham. Ah, du villig varm, det er du vild i varm, den fed serie, mand. Jeg var så svær at rive dig fra. Jeg havde så svært ved at slippe The Witcher. Den havde jeg svært ved at slippe. Det havde jeg også med øh, Punisher. Punisher havde jeg også svært ved at slippe. Gotham havde jeg også svært ved at slippe. Derfor ligger de tre på, på, de rigtig gode pladser. Altså, det, det, er sådan nogle, hvor jeg ikke... Altså, jeg vil bare gerne se, hvad sker der i næste afsnit. For Sivon var det her spændende. Man sidder ude på kanten og sidder hele tiden. Man, man bliver bare holdt til spænding. Det er det, jeg godt kan lide ved de serier der. Det, jeg, uh, de er gode. De er rigtig gode. Dem kan Brian godt lide. Gardash, vi liker lige ind på facen. Det er jeg ved længe siden, vi har sagt det. Så der er nok noget med, at den skal lige likes ind på facen. For Sivon er god. Jeg har så nogle som jeg ikke har, som ligger og venter lidt, og jeg kan ikke rigtig komme i gang med dem, fordi sæt nu ved sæt og så videre. Men der er en, der hedder Outlander. Jeg er ikke engang klar over, hvad det er for noget. Jeg tror bare, jeg, tror bare, jeg nævner dem, jeg har planer om at se. Og det er ikke i sammenhængende rækkefølge eller noget som helst. Det er bare sådan random, dem jeg har lyst til at se. Bad Blood. <laughs> How to sell drugs. Jeg, jeg, tror ikke, det er en god film for alle, men, eller serie eller noget. Jeg er ikke, ja, den, jeg, tror, jeg, tror, jeg, jeg, jeg ved faktisk ikke helt, hvordan jeg stusset over den, men den er der altså. Det er ikke et super godt øh, billede at sende ud til folk, det er jeg godt klar over, men, men, der er altså en serie, der hedder det derinde, og den hedder som følgende. How to sell drugs online fast, yes. Så er Sherlock Holmes, den er der i fjerde pladsen. Brun, en dansk serie, dansk-svensk tror jeg faktisk, at den er. Det er plads nummer 5. Og The Rain skulle vist også være dansk, men hvorfor har den så et engelsk navn? Det forstår jeg ikke. Men jeg får nok rykket hul på den på et eller andet tidspunkt, når jeg lige i gang. Så har vi en, der hedder no, no, North, Northman. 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 Altså, det er Normand. nordmand. Nors, Yes. Det var plads nummer syv. Og så er der en, der hedder Troja. Tror jeg en bys undergang. Det er nu ser jeg vil i gang med, og jeg er spændt på at se, hvad de egentlig har at byde på. Jeg har ikke lige fundet 10 i alt, men, men indtil videre, så står, den, så står listen på 8 serier, som jeg sådan har, har i vente, som jeg gerne vil se. Og ellers så kunne jeg godt tænke mig, at de der to der, de kom ind på Netflix, som var Band of Brothers, og den der hed Agent of Shield, fordi der ligesom er allerede noget marvel der derinde, og jeg har hørt, at de her Marvels, den der Agent of Shield, faktisk har en, en sideløbende serie, som passer til nogle af filmene hen over tid, fordi lige pludselig så har vi en, en agent. Der opstår igen. Så der er noget komplot, der jeg ikke helt er med i. Jeg lige pludselig sidder og tænker, hvorfor er han med igen? Fordi han døde da i den film der. Og han blev skudt af ham der, den der med den der. Og, og de lange hårn, og, og grøn dragt og sådan noget. Altså ikke hul. Men Thors øh, bror. Og oh, det er ikke Odin. <laughs> hvad er han hedder? Åh, oh, jeg kan ikke engang huske hans navn lige nu. Det er også lige meget. Men, men Thors bror skyder ham. Og så sidder han der og dør. Og der er noget med nogle kort. Øh, øh, jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder. Neil? Ni Nelson? Ja. En super fed karakter, som går hen og dør på grund af sådan noget pjat. Men han bliver så levet op igen i Agent of S.H.I.E.L.D. Det vidste jeg ikke, men det var der en, der var så sød at fortælle mig. Så ligesom om, damn you, Agent of S.H.I.E.L.D., hvorfor I ikke går på Netflix? Med samme Band of Brothers. Den kunne jeg godt tænke mig at komme over, for jeg trænger til at se den i høj kvalitet. Og det er vel mange år siden, jeg har set den, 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 det er en fed serie. Det er 2. verdenskrig, og det er nogle rigtige soldater, der fortæller om, hvordan og hvorledes øh, det var for dem at være i krig i 2. verdenskrig. Men jeg vil lukke og slukke her. Tak fordi du så med. Mit navn er Brian, det var den danske brumbass, du havde landet på. Og nu øh, vil vi så lidt herfra og så sige, kan du holde den flyvende? Nu! God dag, god dag, YouTuber. Velkommen til. Mit navn det er Brian. Nej, for jævla ja, hitter på hitter. Da. God dag, god dag. Nej. Hej, hej. Hej, hej. Mit navn det er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Mit navn, mit navn det er Brian. Det er den danske kanal, Brumbasse. Ja. Lad os lige se, om vi hurtigt har fået lyden med, inden vi fortsætter. Det har vi. Super, så tør vi bare. Oh, Agent is the new. Nej, øh, den var, den hedder den, du skrev ned. The Wing, The Wing, The Wing, The Wing, The Wing, kom i går. The Wing, Netflix, den hedder The Witcher. Ja, det rigtigt er rigtigt,